vi bare gå i gang, eller? Jamen, du er ikke nomineret til noget. Ja, fint. Hvad er første spørgsmål? Du er ikke nomineret. Jeg er ikke nomineret til noget. Jeg er ikke... Men jeg tror, alle har en forventning om, at jeg kommer til at vinde samtlige af de priser, jeg er nomineret i. 5 ud af 5. Men hvem fanden gider at se Peter Risager vinde? Hvad laver du, Anso? Jeg står der bare i mig til Årets Rev. Du er ikke nomineret. Jeg er ikke nomineret. Du er ikke nomineret. Se lige det her. Se! Kan du se det? Altså 5, det er jo en hel håndfuld. Den kan man bruge til at lave en high five. Ja, vi skal i gang med optagelserne til årets ildsjæl. Det skal vi. Skal vi bare starte med? Sådan, det var godt, du kom, Magnus. Vi stod lige og snakkede om det. Går du lige om bag kameraet? Jo, gå lige om bagved. Så, ja. Har du... Ja, første spørgsmål. Ja, altså, hvordan kan du være sådan en god fyr? Vi er jo mange, der undrer os. Peter for pokker. Jeg føler mig lidt ligesom Rosborgs svar på Kendrick Lamar. Men hvem fanden gider at se Peter Risager vinde?